Video går nu på opdagelse cirka midtvejs i den store renovering af lokalerne. I dag der er terrassegulvet blevet slebet, og det skal have noget væske af en slags, og så skulle det blive helt fantastisk. Erik Sommer har lige været ude og fuge hjørne, således at det bliver helt perfekt. I morgen kommer VVS-manden og slutter rose, armaturet, badeværelsemøblet og radiatoren til. Så våger vi os ind i køkkenet og rettelsesstuen. Ja, gulvene skinner jo, som I kan se. Og vi har hele dagen med Christoffer som indpisker samlet IKEA-møbler. Vi har samlet Marias meget fine opbevaringskaffe. Vi har samlet det meget fine TV-hjørnebord, som med sådan en beskeden mening står perfekt, og jeg glæder mig til at se TV i aften. Badeværelsemøblet, der skal sættes op, står her i samlet stand. Vindueskarmen, der må kun komme blomster, siger Helle. Hun har dog givet sig selv lov til at sætte disse to meget dekorative blomster. Og på bordet har vi... Jeg har faktisk enemands sat sådan nogle små klistermærker under stolene, så de ikke ridser så meget på gulvene. Og nu forbereder jeg på et kæmpe chok, fordi Christoffer har fået overtaget mig til at købe dette ur, som han meget velvilligt satte op. Så har vi jo samlet vitrineskabe, som er fyldt med glas og forskellige ting. Rosendal. Og ved at se mig selv i spejlet her, det er et meget... Vi kan godt lige zoome lidt ud. Det er jo herligt. Det står snor lige i centrum. Vi kan også godt lige tage et kig indenfor, hvor vi har samlet et andet vitrineskab, og der er lagt nogle ting ind. Og endnu et af disse fine røde bord, som vi har købt, så har vi også samlet. Og hver gang vi siger vi, så skal I høre Christoffer. Det er det lille, der skal stå inde ved min seng. Og støvsugeren har været i aktion. Og vinkøleskabet, den står med vin i 12 grader. Og så har vi disse fantastiske lamper klar. Og vi fortsætter i morgen. Men hvis vi tager et vy, så begynder det at se rigtig fint ud. Det var en video.